Altså, går du herud og sidder sådan på de her sommerdage? Det gør jeg, når det er bare længe nok. Ja. Ja. Men jeg kan godt lide, at du stadigvæk går i kort bukser. Ja, men det er godt en god uges tid, siden jeg fandt dem. Ja, men jeg mener, som 88-årig, der synes jeg, det er stærkt. Men ja, det er ret godt. Jeg vil med at gå i kort bukser. Jeg skulle egentlig spørge dig, om det kan godt være, at det er dumt, jeg gør det. Nej, du skal da spørge, om det du har lyst til. Må jeg det? Jamen, så spørger jeg dig om det. Er du klar? Ja. Har du lyst til at synge sammen med mig? Jamen, jeg kan ikke synge ordentligt mere. Nej, hvis nu jeg synger med dig. Nå ja, det hjælper jo. Skal vi prøve så? Hvad er det for en, vi skal synge? Jamen, jeg kan jo prøve at synge for, så kan det være, at du synger med mig. Er det den der, du kom med, eller er det den? Ja. Ja. Ja, jeg prøver at synge med. Det går. Du kom med alt det, der var dig, og sprængte hver en spadevej, og hvilket for blev det, det år, der blev stærkt og klart, og vildt og fyldt med tøbrugsfart, og alting råbte, liv det. Nu kommer det. Jeg stormede ud og købte øl. Ja, vinterens gamle stive føl. Forud på grønne enge. Og du blev varm og lys og fuld. Og håret var det pure guld, som solen skjult for længe. Og blomster åbnede sig og så, at nu blev himlen stor og blå, og stunden fød til glæde. Din næve var så varm og god, og du blev smuk og fuld af mod, så smuk jeg måtte græde. At livet, det er livet her, på trods af tvivl og stor besvær, på trods af det, som smerter, og kærligheden er og bliver, og hvad den hele verden siger, så har den vores hjerter. Er det ikke? Det hjælper. Det er den smukkeste sang. Men jeg tænkte også godt nok, den gang, når man skrev det, jeg tænkte godt, nu står det der. Ja, det gjorde det, og det bliver stående. Det ser ud til.